Næste gang er U10 pigerfinalen. Det står mellem Lyngby Broby og SVI håndbold. Og Lyngby Broby og SVI håndbold er ved at være klar. Og Lyngby Broby har trænerteam Sofie Christensen og Monika Hansen med. Og SVI håndbold har Jeanette Christensen og Gitte Kjærgaard. Og min tanken om kampen stopper ikke igen af Lars Lund Nielsen og Christian Nielsen. Velkommen til U4-finalen.